Ja, de skal ikke bare blive buschauffør for at blive buschauffør. Fordi jeg synes nemlig, dem, der skal være i branchen, er dem, der har lyst til det. Dem, der brænder for det. Dem, der kan lide det. Dem, der kan lide at køre. Dem, der kan lide at snakke med mennesker. Dem, der kan lide at omgås mennesker. For vi har så mange i faget i forvejen, som er gamle, sure, tvære og ikke til at arbejde med. Og har ingen service overhovedet, fordi de et eller andet sted har taget en tømmeruddannelse. Det er jo egentlig tømmer, de vil være. Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbas, min kanal. Velkommen til. Jeg havde en, der hed Kenny, tror jeg, K-E-N-N-I. K-E-N-N-I, ja. Som spørger om, hvilket form for bus det her det er. Og det er simpelthen, om det er en 14 det der, eller en 15 det der, eller en 16 det der. Og det her, det er en 414 CDI, og der er ingen røde bogstaver. Røde bogstaver plejer som regel hos de tyske mærker og betyder, at jo flere røde mærker du har, eller jo flere røde bogstaver du har, jo mere motorkraft har du faktisk. Godmorgen, godmorgen og velkommen til, så fik vi lige den ud af verden. Godmorgen og velkommen til, Kenny. Det første kommentar, jeg ser fra dig i hvert fald, så jeg forventer, at du lige trådt til, eller lige sådan stået op af askeren eller sådan eller andet. Altså, man ved ikke, om du er en lille føniks, vel? Det ved man, ja. Det kan godt være, at du er sådan en lille føniks. Ja. Nå. Godmorgen og velkommen til. Det er i dag, hvor vi måske, jeg siger måske, fordi jeg har ikke tjekket vognløbet, jeg har ikke kontrolleret, om der er noget, om de har flyttet noget, eller ikke flyttet noget, eller om de har puttet noget på, eller ikke flyttet noget på. Det jeg tænker på her, det er bare, at vi skal til Stenil, og så til Skibsted, og så tilbage til Stenil igen. Det er dagen i dag. Der er ikke så meget at fortælle. Jo, det er der faktisk. I går var der en kollega, der fortalte mig noget, som tydeligvis ikke var sandt. Han stak mig faktisk en hvid løgn. Jeg ved ikke, hvad han selv fik ud af det, og jeg ved ikke, hvad fanden han får ud af det. Men da jeg ligesom havde hørt fra ham, og der var sket det den anden dag, hvor jeg ligesom lavede alvorlige ged i den for Yberfyrsten. Dengang jeg var færdig med min vlog, og gået og grublet og surmulet det meste af dagen over, at folk de kunne finde på at være på vej til at fyre mig, eller hvad fanden var det nu, jeg havde fået at vide, ikke også? Da jeg var færdig med at redigere, så tog jeg tyren ved hornen og tog telefonen og ringte op til min bossmand, og så sagde jeg, prøv at høre her. Jeg er nødt til at vide, om det er rigtigt, om min tilstedeværelse i det her virksomhed, den hænger i en tynd tråd, eller om jeg skal ud og finde noget andet, eller hvad fanden det her, det går ud på. Fordi så synes jeg fandme, at du skal komme og sige det til mig selv. Bare rolig, Brian. Hvis der var så noget i farvandet, så skulle du nok få det at vide herfra. Nå, okay, godt. Og så oven i købet, så spørger bossmand så, kan du ikke lige arbejde på lørdag, fordi der har vi, for helvede på lørdag. Jo, men det kan jeg godt. Gud, så glemmer jeg det, min datter, hun kommer forbi og siger hej til faren. Så det er lidt noget lort. Så jeg ringte op til Yberfyrsten, og så sagde jeg, hvis det er, at du kan finde en anden person til den der vogn der, så vil jeg bare være rigtig glad, fordi at, jeg kom til at sige ja for hurtigt til bossmanden. Og så siger jeg så akkurat det samme til ham, og så siger han så også, hvis det er ham, så kan du fandme ikke, ham skal du ikke høre på overhovedet, og det sagde bossmanden faktisk også. Jeg var bare ked af, at man er nødt til at ringe op og være frustreret og ked af det. Altså, ikke ked af det som sådan, men altså, ikke grædende tårer. Ikke sådan, vel? Men ked af, at man har fået det videre anden vej end direkte fra dem. Og jeg synes også bare, det var en underlig måde at gå omkring tingene på her i firmaet. Og så synes jeg bare, det bliver jeg sgu frustreret over. Det bliver jeg ked af, det bliver jeg irriteret af. Det bliver jeg bliver sur og gal og knotten og sad og puste mig selv op, inden jeg tog telefonen og ringede til ham. Fordi det skulle han fandme ikke slippe godt fra. Det gider jeg da ikke at finde mig i. Og så viser det sig så åbenbart, at der slet ikke er noget i det. At det er egentlig bare en, der går og snakker en masse afføring. Det er jeg jo bare virkelig glad for at finde ud af, at det ikke var tilfældet. Og så sagde jeg så, jamen han siger, at han har gjort sådan og sådan, og han har gjort sådan og sådan. Og det, jamen det er der ikke noget om. Det kan du godt glemme alt om. Nå, okay, fint nok. Så siger jeg så jeg siger det samme til Yberfyrsten, og Yberfyrsten siger, at hvis du har hørt det fra ham, så skal du bare glemme alt om det. Det har ingen hold i sig. Nå, okay. Så går jeg så bare og tænker, hvorfor? Hvis man ved det, kunne man så ikke tage at sende mail ud til alle folk om det. Hvis du hører et eller andet firma-relateret eller kollega-relateret fra den her person her, så lad være med at tro på det, fordi det passer bare ikke. Og så bare sende den ud til alle. Jeg var på vej til at opgive Facebook-gruppen og alt muligt her i går. Jeg var på vej til at køre med klampen i bunden, med gåsøjne, ikke også? Altså, høj stof
høj brændstofforbrug, fordi det skulle han, han skal fandme ikke lov til det der. Nu går jeg her og spinker og sparer, og så sviner mig til på den måde, at det gider jeg sgu ikke finde mig i. Dumme svin. Og så har han ingenting, så er der ingenting i det, vel? Så bliver jeg jo sådan lidt. For godt, jeg ikke nåede alle de ting, som jeg gik og grublede i. Eller gøre noget, eller ringe til et andet firma og høre dem ad, og så spørger, har I brug for en mand over jer? Ja, ja. Godt, jamen, så ses vi lige på mandag. Eller sådan et eller andet, altså sådan idiot et eller andet sted. Og så synes jeg fandme det irriterende, at man spreder rygter uden at have noget at have det i. Så skal man sgu holde sin kæft i stedet for, hvis man ikke har noget fornuftigt at sige. Og det skal man sgu. Hvis man ikke har noget godt at sige, så skal man holde sin kæft. Og jeg synes ikke, det var positivt, det han sagde. Og jeg synes ikke, han havde noget at holde i det. Så det og så giver det mig bare sådan en stor dårlig dag, som går ud over vloggen og går ud over al min tankegang bliver slikativ og sådan noget der. Altså det synes jeg fandme ikke er okay. Øv, busse, surtag i saftvand. Nu er det ud af verden. Og jeg skulle nok få det at vide fra ham selv, hvis det var, og det blev ikke omvej. Jeg siger godt nok. Også bare det, at jeg, den måde, han sagde det på. Nej, der er sgu ikke noget af det. Nå, okay. Lige dengang. Så fra at sidde der og puste mig op og være en stor kraftig satan, der bare havde lyst til at smadre en bitte bossman, ikke også? Altså, så vendte jeg jo fuldstændig blevet til en lille killing. 180. Boop. Sådan der. Og så dengang, da jeg så oven i købet, fik det akkurat samme at vide af Überfürsten, når de ikke har haft mulighed for at kunne ringe til hinanden og snakke om det. Bossmanden sagde, ring lige til Überfürsten med det samme, og så snak med ham om det, fordi han har informationerne. Okay, og det var så om det arbejde der på lørdag, som jeg så ikke var super glad for, at jeg havde sagt ja til. Hvilket er lidt noget lort. Men sådan er det jo. Fordi jeg var henrygt over, at han et eller andet sted ikke havde lyst til at fyre mig. Og så faktisk lige understrette ved at sige, skal du have mere arbejde? Yeah! Nå, nej, det kunne jeg så ikke alligevel. Nå, jeg skal ud og hente skolebørn. Mit første skolebarn er stadigvæk fri ferie. Kald det, hvad du vil. Men han skal med fra i morgen chili af, sagde moren. Så må han jo komme det. Jøber. Og klokken er 51, så er vi også til at jule, og jeg kan se naboen, hun er også på vej ud. Ah, ikke helt. Hun gik lige ind igen. Og så vil jeg gerne have varme på bussen, kan jeg mærke. Der er lidt køl i herinde. Vi ses senere, når skolebørnene er sat af, og så må vi se, om der ligger noget på vognen. Eller om der ikke ligger noget på vognen. Det kan faktisk godt være, at det er i dag, jeg skal køre hen den gamle kurven lige efter skolebørnene, så jeg skal nok skynde mig over og tanke, og så er det afsted igen. Men det må vi se på. Det må vi se til. Vi snakkes ved. Vi startede på 8 grader udenfor, og nu er den så 8,5 grader udenfor. Det er faktisk blevet ret køligt, bemærker jeg sådan lige. Ikke fordi der er frost på ruderne eller noget som helst. Men herindenfor, der var 5 grader. Det er et problem, hvor det er småkøligt over det, ikke? Det er din lille standard. Og så tager vi en lang vej i dag, ja. Fordi vi er i rigtig god tid, tror jeg. Vi har ikke mit første skolebarn, og vi har ikke nummer 3 skolebarn. Så må vi finde på noget andet at lave her. Så må vi finde andre veje. Alle veje fører til rum, men der skal vi ikke. Jeg har fået sat skolebørnene af. Jeg har lavet en fejl af mig til morgen. Jeg overså et meget vigtigt ord. Meget vigtigt ord, må jeg nok have lov til at stå. Så jeg skrev en lang sørgebesked og klagebesked til faren, som havde sendt mig en besked om, at hans søn skulle ikke med hjem, men han skulle med her til morgen. Så ringer han 20 minutter over, og der er jo så langt væk fra ham, så, som jeg overhovedet kan være nærmest. Og så siger han så, hvad? Jeg tror muligvis, du har misforstået. Ja, det har jeg nok også, eller også har overset noget. Det beklager jeg mange gange. Det var lige en fed start på dagen. Mega fed start. Nej, det er ironisk men for hunden, det er. Men prøv lige at se, hvor flot asfalt vi har at køre på, ikke? Den er jamen flot, den asfalt, det kan jeg godt sige det. Men hvis man har slet ikke lyst til at køre stærkt på den, det ved jeg godt, de andre de har lyst til, men det har jeg ikke. Der er ingen vejskilte op, du må godt køre hurtigere. Det gør 50, den ligger der og laver ingenting der. Ja, det kan sgu godt være, men det her det er fandme hyggeligt at køre 50 herinde i skoven. Tæt, hvis Bambi nu stod op og så lige spangulerede hen over den nye asfalt, der ikke kunne stå fast og sådan noget. Der kom midtbus. Skal vi se, om det er en chauffør, der gider hilse? Det er ham, den lige latterlige chauffør, der ikke giver hilse. Han skulle bare tage hans bus og så flippe den om på siden, så han ligger der og ser dusk ud, man. Nar-hat, mand. Han er nar-hat. Ja, nar-hat. Der var bare et lyskryds. Der var sådan en helt krøl sammen der. Du. Ji. Du. Jamen altså, jeg er da glad for, at det har løst sig igen, det problem der.
Der pusser man. Jeg tror ikke, han så noget i dag, eller også så var hans hånd inde i skyggen. Så kan jeg ikke rigtig se ham. Jeg vil bare sige, at jeg er på vej over for tanker, og jeg er enormt glad for, at ting går op i en højere enhed. Og at jeg ikke er på vej ud af firmaet, uden at få det at vide, og skal have det at vide andre omveje. Og så ved jeg ikke lige, hvad manden han får ud af at tænke de tanker, han tænkte. Eller sagde det, han sagde. Jeg aner ikke, hvad han får ud af det. Men det undrer mig, fordi jeg har hørt noget sladder før, som heller ikke havde noget i sig. Og så er der sådan lidt, hvorfor går og opdigt? Hvorfor går og opdigt noget, som ikke har noget i sig? Hvorfor går og opdigt noget, som vi ikke kan bruge til noget? Noget, som ikke har noget information eller noget konkret i sig? Hvorfor skal man gå og bruge... Får han noget ud af det? Hvad får han ud af det? Hvad kunne du forestille dig, at sådan en mand han får ud af at sidde der og sige sådan noget, når det ikke har en skid i sig? Det forstår jeg ikke. Gud, det er torsdag. God weekend! Jeg begriber det fandme ikke. Jeg har aldrig nogensinde forsøgt at starte et rygte. Jeg har aldrig nogensinde... Så jeg aner ikke, hvad det gør for folk eller ved folk, at man... starter et rygte. Er det en potensforlænger? Er der noget seksuelt i det? Jeg fatter det ikke, og jeg forstår det ikke. Og fatter og forstår lidt det samme, så jeg begriber det ikke. Det er lidt det samme igen. Jeg forsøger bare at gøre det åbenlyst for jer, at jeg på ingen måde forstår hans tankegang. Og hvad den bringer ham af værdi, det forstår jeg heller ikke. Og det skal jeg sikkert heller ikke, og det håber jeg ikke, jeg skal, fordi så vil jeg blive miserabel, tror jeg. Men nu er der i hvert fald en ting, der er helt sikker. Når jeg fremover snakker med den mand, så stod der ikke en skid på de ord, der kom ud af munden på ham. Hvis han regnede med, at jeg var bange for at ringe til min bossman, som jeg kan nærmest stille mig ind på kontoret og tage en diskussion med, så er han sgu da fuldstændig misforstået noget. Jeg ved ikke, hvad han får ud af det. Og jeg ved ikke, hvad det går ud på og hvorfor. Men det irriterer. Han kan ikke være det bekendt. Wow, det er en 25'er, det er en 35, det er en 30, det er en 35, det er en trauter. Jeg kører en trauter. Ja, det er noget sovs. Hvem fanden er det? Nå, ja, nej. Dem, der har set den, kender den sikkert godt, og synes sikkert også, at den her er sjov. Det er en bundemand, og han har sådan en gammel traktor, og det er en eller anden stand-up-komiker, der har stillet sig ud i en lade, og står og laver det her, så han iført sig noget, sådan noget rigtig bundsk bundebunde. Med hat og smøjt ærmerne op, og tæren skjort, og hvad det hedder, overalls, eller sådan noget andet, inden under skjorten, eller det husker jeg ikke lige, hvordan den var sat op. Men... Der står han bare der. Ja, det er noget sovs. Og så har han med en pive. Og det skal bare ryges væk. Og det er en snad. Og der står han. Og der går lige helvede, det er noget sovs. Ja, det er godt på dig. Men ja, jeg skal også have lov at ønske en god weekend, fordi det fik jeg slet ikke gjort i morges, fordi jeg har været så meget fokuseret på den her botnak. Prøv. Det er altså mærkeligt, det her, ikke også? Roserne blomstrer. Busken der, den skyder grønt. Der er en anden busk, der var herovre, der havde fået sådan nogle små blomster på, og vi er slutningen af sommeren. Jeg forstår slet ikke, hvad der sker. Ja, overhovedet ikke. Jeg tror ikke mod natur, hun gør. Men hun gjorde det samme sidste år nemlig. Og der endte med at komme sådan nogle mega lange, friske, grønne skud. Og man kan undre sig over, hvad det hele ligger ude på, ikke? Jeg fatter det ikke. Jeg fatter det ikke, man. Og god weekend. Og håber, du kommer godt ind i en, og får en god weekend. Og jeg håber, det hele kommer til at spille, og... Hvis du skal ud og drikke dig fuld, så gør det ordentligt, og hvis du skal ud og fisk, så håber du fanger noget. Skal du ud og køre race, så håber du vinder, og skal du ud og så noget, køre traktor, så håber du kører ordentligt. Altså, hallo, der er så mange ting. Der er så mange ting, når man kigger sig omkring, sit der. En mark. Og der er også en mark. Næ, det er jo sammen, der er pudsigt. Alt det mark, ud over mark. Mark. Stakkels navn, egentlig. Mark, ligger du brak? Nej, jeg gør sgu ikke. Nå, okay, det kunne jeg heller ikke vide. Altså, jeg skulle bare høre, du var ude i går, hørte jeg. Du fulgte dig lidt der, hva'? Fik du lagt viden ned, hva'? Mark, fik du lagt viden ned, mand? Åh, hold nu kæft, mand. Der var ikke blæs ved i går. Hvis I ikke forstår det, så bare lad være. Jeg vil ignorere den her sektion. Jeg synes selv, det er sgu ikke. Så skulle forestille dig... Nej, jeg gider slet ikke forklare det. Så ødelægger du det bare. Sådan. Så kører. Tank. Se senere.
Bus, bus. Nej, det får du ikke. Det er ikke til dig, der. Det er til hende. Den lille laberlav. I tror løgn, ikke? Det er man længe siden, jeg har været helt andet i. Hvad står der, Brian? Der står 11.40. Der står 11.40, ikke også, til dem, der er talblinde. Nu ved jeg godt, jeg selv laver nogle brøler en gang imellem. For eksempel i går. Jeg tror, det var i går. Var det ikke i går? Det er lige i går, hvor jeg sagde... Hvor jeg sagde 11. Nej, hvor jeg sagde 8. 7. 7,8, men mente 8,7. Jeg ved det godt. Jeg er heller ikke perfekt. Det bliver jeg ikke. Det bliver det aldrig. Jeg har ikke tid til det. Det tager tid at blive perfekt. Og det er hård, krævende træning. Og jeg har slet ikke tid til at sidde og redigere, så, fordi man må ikke sidde stille, og så skal du bevæge dig hele tiden, så du kan blive slank og fedt. Og så snart du er færdig med det, så skal du til at have operationer for at blive helt perfekt. Og sådan noget. Og så skal du have ørerne skrænket ind, fordi du skal være helt perfekt. Og du skal have hår på hovedet, så vi skal til at sidde og prikke en masse nålen i bæret på en, og sådan noget, for at være helt perfekt. Og så skal du bruge masser af skældshampoo for at være helt perfekt. Se, hvor lort lukker ud. Det er nemlig rigtigt. Der er intet her i verden, der er perfekt. Selv mod natur laver skæve træer. Prøv at lægge mærke til det. De er ikke så fantastiske og smukke, som vi gerne vil have dem. Men de er smukke på deres egen måde. Ikke? Fordi der er rigtig mange, hvis de skal tage et billede, så vil de gerne have, at det er perfekt rundt. Eller at træet er symmetrisk. Eller hvad fanden det nu ellers hedder. Alle de der fantastiske fornemme fiseord der. Og der er... Det får man bare ikke i naturen. Man får bare ikke den der perfekthed. Men der er noget perfekt i alt, som ikke er perfekt. Der er noget smukt i alt, der ikke er perfekt. Der er mange ting, man et eller andet sted her i livet godt kan værdsætte, fordi det ikke er perfekt og smukt. Men det er smukt på sin egen måde. Hvis man kan finde sådan nogle ting, så er man altså sej. Så er man super duper sej. Ikke bare finde sådan en sten. Ej, prøv at se, mor, det er en flot sten. Og så kaster man ud i vandet blop. Det er ikke det, jeg mener med det er en perfekt sten. Altså, at en gren sidder forkert, kan være smukt i sig selv. Du har en hel træstamme, hvor alt sidder bare kanon, og så er der bare den her ene fucking gren, der sidder forkert. Det kan også være en smukhed, en smuk ting i sig selv, for det gør den unik. Ikke? Jamen, det er noget værre noget. Man kan hurtigt komme ud på dyb vand her, kan jeg godt mærke. Jeg vil køre hjem, og så håber jeg, eller forventer jeg, eller så tænker jeg, at næste gang vi ses, så er det til... Til turen til Skibsted. Og ellers så kan vi lige trykke ny tur her. Bare lige for sjov skyld, når jeg ser, hvad sker. 8.17. Nej, ingenting. 900 kroner tjent ved første tur. Så er jeg på vej over til Stenild for at hente dem, der skal sådan en dejlig tur ud af Tyret. Helt vildt langt pokker i vold. Det skal da bare blive godt. Og lige komme ud af Tyret med tur. Jeg sidder lige og kigger på mit kamera, fordi her den anden dag, der stod det og hvilede på bundstykket her. Ikke? Der hvilte den, i stedet for at hvile på tre fusser. Simpelthen fordi, at den ikke er så holdbar. Et led der, det bliver jo ledløst på et eller andet tidspunkt, så er der ikke så meget stram i det, når det bare er plastik og plastik og plastik, der er sådan er sat hårdt sammen. Jamen gælder det også, når du skal vikle det rundt om ting, så holder det op med at være fantastisk stift. Der er sådan en som den, jeg har på her, jo væsentligt bedre, for det er en træben lavet af metal. Den er nærmest designet til det formål. Jeg er på vej over for at hente dem over Stenhild. Og så kører vi en tur, og så kommer vi ud og kører en tur, og så kører vi en tur, og så kører vi en lang tur, og der er tur, tur, tur. Er det tur, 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 er det tur, tur, tur. Så skal vi se, om det ser godt ud med brændstoffet, når vi kommer tilbage derfra. Så skal vi lige se, hvad står der nu? På nuværende tidspunkt, så står der 0 km siden start. Nå, så vil jeg sige, hvad? Så længe har jeg sgu da ikke holdt stille, og jeg har da ikke reset den. Har jeg lige reset den? Det er løgn. Siden reset. Jeg har lige så lige reset den. Ej, og jeg stod på en 8,4. De er fucking fede hænder. De skulle da holde sig væk derfra. Hvad fanden laver de? Hvordan kan den reset den? Jeg vil annullere min reset. Ej, hvor noget bøllemis, man. Det bliver jeg sgu da irriteret over sådan noget. Det har jeg ikke bedt den om. Du blinker stadigvæk til højre side. Du blinker stadigvæk. Ja, du gør. Dødt i dig. Vi ses senere. Nu vil jeg have noget solbriller på, så kan jeg se, hvor jeg kører os. Så ser man herude, ikke? Også på parkeringspladsen, og kunne lue, ikke? Så der er en mand, der går med en sti. Det er sti og manden. Manden og sti, de er ude at gå sammen. De skal åbenbart op i trætoppen og have en dreng nede. Det har jeg ikke engang set, det der. Det har jeg ikke engang set, at det var derfor, de skulle have den op. Hold nu kæft, mand. Jeg har ikke set, det var derfor, de gjorde det. At han hentede en stige.
faldt de bare ned. Knejten hang så godt fast i grenen. Statuen kunne ligge, så faldt de bare ned deroppe. Nå, det var en bænk. Okay. Det var en bænk, de havde sat på højkant, for at kunne nå drengen og hjælpe ham og støtte ham, og så han ikke faldt ned. Jeg synes bare, at joken i sig selv, det var Stig og manden. Det var det eneste, jeg kom frem til, men der så lige sidde og knejte op i toppen af græntræet. Det synes jeg sgu var meget festligt. Nå, pointen var sådan set slet ikke det, jeg vil sige. Jeg vil sige, at turen herover efter jeg resettede den, og det var slet ikke meningen. Det var min fede finger eller sådan et eller andet, der ramte den. Det var slet ikke meningen. Fordi jeg havde glemt mig til i morgen, fordi vi havde kørt en 8,4 hjem igennem den her uge. Og især ved hjælp af motorvejen, så har det virkelig sat sit præg. Ja, det var altså lidt luksus. Men den hedder så en 7,7 lige pt. Men den kan jeg ikke holde hjem. Det er 43 km, og bare det mindste gas, så begynder den at gå den forkerte vej igen. Den tur på E45, den er kraftedeme effektiv. Det er den, altså, undskyld min sprog, men det er den. Den kan virkelig sætte dagsordenen. Nå, jeg vil bare lige sige 7,7. Og pisse træt af, at jeg resettede den. Det var slet ikke meningen, at den skulle resettes fra... Jeg mener, at den stod på 8,4. Og den fra den stod på 8,5. Det gik ellers lige så godt. Det gik lige så godt. Men det holdt jeg så op med. Den er bøllemis. Så er den tur færdig for i dag. Men jo mere forandring... Nå, nej, det var fordi, at hun stod lige og snakkede med mig. Hende der kvinde, jeg har med derude. Der er en voksen og et barn med i køretøjet. Og det gælder om at få hende til at være tryg ude på skolen. Og i dag var hun simpelthen var hun svær at få over til bussen, fik jeg at vide. Og det var positivt, fordi den vej, vi gerne skal. Starten vi hun nærmest ikke ud af bussen. Der kom lærerne hen til køretøjet og stod og snakkede med hende der, og så var vi der 5 minutter, og så kørte vi igen. Men nu er det ved at være sådan, så hun har været derude en halv time og vil nærmest ikke over til køretøjet. Så det er jo lidt hyggeligt et eller andet sted. Vi har en opgave foran os, som hedder sig, at den skal... at tiden måske skal forlænges. Og bliver den forlænget for meget, gør det, at jeg ikke kan køre dem tilbage, og så får de en ny chauffør. Og så er det ikke en opgave, jeg har længere foran mig. Og det er jo også en træls ting et eller andet sted, fordi der er lidt hygge over det. Og det er kun en halv time, jeg sidder derude. Men det går nok. Jeg vil bare sige, at jeg har skolebørnene herefter. Den her tur, den er allerede kommet ud. Der kom ikke noget andet. Så jeg er egentlig bare på vej hjemover. Vi har en stjerne, vi har 8,0, vi har ikke 7,7 på længere. Nej, det er trælst. Men det er altså hyggeligt, når det er, at vi har den. Så bussen ud til Saftland. Og det er sjovt nok, fordi det bakker opad derude. Så må det være bakker herhjemme. Jeg ved det sgu ikke. Nå, jeg vil smutte hjem til Kirsten, lige klappe lidt på hovedet og sige god buff, og så vil jeg køre igen. Håber lidt på, at jeg kan nå at redigere en lille smule af det her, nå at få det og lagt over. Så har jeg kun et klip tilbage, og det er, når jeg siger farvel. Så jeg kører over hen til mine skoleelever, og så ses vi senere. Jeg har sat mine skolebørn af. Jeg er færdig med mine skolebørn. Jeg har så ikke trykket ny tur. Men det er 15:48. Så er jeg rimelig chill færdig. Chill 12 minutter før 10. Woohoo! Jeg havde en seer, der skrev. Sikkert en cliffhanger. Fordi jeg har skrevet til en anden en. Jamen, så må du se med i morgen. Sikkert twist. Og jeg vil så sige en ting også til den her person, og nu var så sød at skrive det. Jeg lader ikke hænge hen over weekenden, vel? Så, altså, det synes jeg, I kan være rimelig okay med, ikke? I får ikke lov til at hænge hen over weekenden. Det kunne jeg godt have gjort. Men det gør jeg ikke. Og jeg lader det heller ikke være en sæsonafslutning, vel? Så altså, giv mig da lige lidt kredit for helvede, ikke også? I stedet for bare at sidde der og hisse op nogle små mennesker der, ikke? Så jeg vil bare sige, at selvom det er en cliffhanger, og I får lov til at hænge, så er det altså kun til i morgen, ikke også? Og jeg synes, det er super fedt at høre, at der er nogen af jer, der allerede glæder jer til at få svaret. Og det kommer rimelig tidligt. Altså, jeg lader den heller ikke vente til slutningen af dagen, vel? Så det, jeg synes, jeg er rimelig flink ved jer. Det er nok et spørgsmål om storytelling. Lad være med at levere alt det vigtige i starten, så kan det sådan set bare koble fra resten af videoen, ikke? Så det er jo ikke super smart, men det er jo sådan, jeg er. Fordi så ved jeg, så har jeg fået det brystet, så har jeg fået det diskuteret, så kan jeg tage det flere gange hen over dagen, hvis det skal være. Eller få sagt nogle ting og sagde hen over dagen. Og jeg kunne også bare have sagt, nej, der er ikke mere at snakke om. Så vi ses, når børn lige samlet op, og så lad den hænge til. Jeg synes bare, det er mærkeligt at lade den hænge så længe. Det synes jeg ikke, der er nogen grund til.
Fordi jeg synes, I har ventet nok, som der siger, ikke? Men det lød som om, jeg skulle til at miste mit arbejde, og sådan havde jeg det også selv. Og det var ikke bare for at få nogle seere, det var ikke bare for at rykke jer rundt i manegen, eller holde jer for nar, eller noget som helst. Jeg troede vitterligt, at jeg var på vej til at blive fyret, og jeg troede vitterligt, at jeg skulle ud og finde noget andet, et andet sted at være, og sådan noget. Så jeg vil sige, altså, jeg var bare sindssygt glad for det. Jeg fik at vide i røret i går aftes, da jeg ringte til bossmand. Og endnu mere glad, da jeg ringte til Überfyrsten og fik det bekræftet, at den mand kan du ikke stole på. Så har jeg sådan lidt, okay, fint nok, super. Så trækker jeg lige vejret stille og roligt, og så revurderer vi lige. Så altså på den konto har jeg det rigtig godt inde i mig selv. Jeg har det rigtig godt med at vide, at det ikke er, at det ikke var afsked, og det ikke var... Jeg begyndte at tænke på, skal jeg ind og gå på et lager? Skal jeg ind og... hvor kan jeg finde et sted, hvor jeg tjener så mange penge, som jeg gør? Altså, jeg har en god timeløn, det har jeg, uden at være uddannet. For en ikke uddannet person, så er det her altså rigtig, rigtig godt betalt arbejde. Jeg tror det eller hvad, men det er det faktisk. Og jeg har ikke lyst til at fortælle jer, hvad det er, fordi I skal ikke bare blive buschauffør for at blive buschauffør. Fordi jeg synes nemlig, dem, der skal være i branchen, er dem... der har lyst til det, dem der brænder for det, dem der kan lide det, dem der kan lide at køre, dem der kan lide at snakke med mennesker, dem der kan lide at omgås mennesker. For vi har så mange i faget i forvejen, som er gamle, sure, tvære og ikke til at arbejde med og har ingen service overhovedet, fordi de et eller andet sted har taget en tømmeruddannelse, det er jo egentlig tømmer, de vil være, eller elektrik, eller... Der er masser af håndværkere, når de ingen arbejde har, så har de skaffet sig et kørekort af den her type, og ligger og tuller rundt og gør det her arbejde, men de gør det overhovedet ikke med den samme kærlighed, hvis man må benytte sig af den udtalelse. Fordi der mangler sgu et eller andet, når det er, at de kommer... altså, jeg tror, det er dem, der laver alle de her fantastiske gode røverhistorier, som vi andre har i branchen, fordi at de ikke kan finde ud af at opføre sig ordentligt i branchen. Så når der er når der er nedgang i arbejdet i husbyggeriet og den slags, så plejer der som regel at være opgang i chaufførafdelingerne. Og når der er opgang i husafdelingen, byggeri, så er der nedgang i folket herover ved kørsel. Jeg er meget taknemmelig for at vide, at det ikke var... Og min bossmand, han lød faktisk ikke engang, som om det var noget, han havde overvejet, eller noget, han havde været i nærheden af at tænke, eller synes, at det skulle være. Så jeg er sådan lidt fascineret af det faktisk. Det var et meget beroligt en meget betryggende svar, jeg fik i går. Så det var jeg faktisk lidt fascineret af. Og så det, som jeg siger, at han understreger lige ved at så sige, men du kan lige få noget arbejde på lørdag. Nej, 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 nej. Derfor er jeg ringet for helvede. Überfyrsten ringte tidligere i dag, og så gav han mig nogle tider på det her, så jeg kom ud og køre i morgen. Eller lørdag hedder det. Ja, for jeg er det i morgen, lørdag. Ved ikke, om jeg laver en vlog ud af det. Kan være, jeg laver noget timelap eller sådan et eller andet. Det kunne også godt være. Det kunne også godt være, at vi for sjov skyld skulle prøve at bruge et kamera, som ikke er det her. Men jeg ved det ikke. Fordi så tænker jeg nemlig på at bruge et andet kamera, og så simpelthen lave den video, eller den vlog, eller hvad det nu må blive til, på en stream. Fordi jeg savner faktisk lidt at redigere på en stream. Og jeg har set, at der er kommet redigeringsprogrammets opdatering er kommet, så det vil sige, at der er kommet en net. Den vi kører på lige nu, det er beta, så jøbne. Det var Naboo. Han kommer lige trist nu med sin iPad i hånden. Hvad er forvirret rundt? Jeg vil bare sige, det kunne eventuelt godt være en ting, der kunne gå hen og ske med det på lørdag. Fordi jeg aner ikke lige, hvor fanden jeg skal stoppe det ind hen. Ellers så bliver det kort bidder på mandag. Det er sgu ikke særlig spændende. Så kunne jeg for eksempel prøve at se, om jeg kunne redigere det. Og det er ordentligt købet i den her bus her, jeg skal køre i, så det er jo sådan lidt, what? Jeg troede, jeg skulle op og have en bus op på værkstedet. Så nej, det er ikke tilfældet. Det er den her, der skal køres i weekenden. Så det er også cool nok et eller andet sted, at man kender sit køretøj, og man ved, hvad det er for noget, der skal køres i. Det er altid rart. Faktisk, at det ikke bare... Altså, jeg har ikke noget mod at køre stor bus. Overhovedet ikke. Sådan skal det ikke forstås. Jeg kan faktisk godt lide at køre stor bus. Jeg synes, det er fedt, det er udfordrende, og jeg elsker at bakke. Bakke, det er der, hvor jeg finder mine udfordringer i løbet af dagen. Jeg finder dem sgu ikke i at køre fremad, fordi det kan alle, der har taget kørekort. Der er rigtig mange, der ikke kan finde ud af at bakke. Der er rigtig mange, der ikke kan finde ud af at bakke ind i en bås. Der er rigtig mange, der ikke kan finde ud af at bakke ind i en indkørsel, eller ind i deres egen indkørsel. Heller at køre forlands ind, hvilket jeg overhovedet ikke forstår, for så skal du bakke ud. Det, jeg godt kan lide ved at bakke ind, det er, at du kører forbi det sted, du skal bakke ind. Orientere dig. Se, hvad er der? Okay, der er ingen børn. Der er ikke noget som helst godt, så kan bakke ind. Jeg ved godt, hvis der er børn, men så er du orienteret dig om, hvor børnene er, og så kan du lige rulle vinduet ned og sige, pas lige på, jeg bakker ind, ikke også? Så du kan ligesom orientere dig om, hvad der er, du kører ind til. Hvis jeg holder her en halv time og skal bakke ud herfra, så ved jeg ikke, hvad naboen har lavet i mellemtiden, om de har parkeret en ny bil herover, eller parkeret deres egen bil, eller der er kommet en mere trailer til, eller der er kommet nogen for at besøge dem, eller sådan noget. Så kan jeg ikke komme ud på samme måde, som jeg vil,
ved at kan køre forlands ud herfra. Så altså, det har sin fordel at gøre det på den måde. Jeg vil bare sige tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn, det er Brian, og det her, det er den danske brumbasse. Kan du holde den flyvende? Og jeg ønsker dig en knaldhamrende god weekend, og brug den nu fornuftigt, mens du har den. Jeg tror vist nok, at jeg skal lave noget havearbejde, hvis vejret det holder. Og hvis ikke, jo. Men nu har jeg fået lov til at låne naboens trailer, så det er fedt. Hold den flyvende, til vi ses igen. Og god weekend.